Nikolaj, hvis du skal putte en overskrift over efteråret, som du har oplevet det, hvad skulle det så være? Modstandsdygtig. Jeg synes, at vi har været som hold, som klub, har haft et udfordrende år, halvår. Masser af skader, masser af ting rundt om os i klubben, og sygdom og stadig corona, der kommer og byder os i rumpetten i ny og næ. Bum på vejen i forhold til, at vi har haft perioder, især i starten af sæsonen, hvor vi ikke gjorde det særlig godt. Havde det lidt svært. Kommer så ind i en periode, hvor vi spiller fantastisk. Og jeg tror, det er 15 kampe i streg, vi ikke taber og vinder nærmest 4-5-0 i jeg ved ikke hvor mange kampene, og spiller folk ud af, spiller holdene ud af brættet, til at vi så lige pludselig har et dip igen. Så for mig er modstandsdygtig i forhold til, at vi mentalt kommer ovenpå. Facit hedder så en anden plads i Superligaen, 2 point op til Midtjylland, en første plads i Conference League-gruppen i videre til 8-dagsfinalerne til marts, og så et pokalexit til Nykøbing Falster. Hvad tænker du om det sådan resultatmæssigt? Europa synes jeg har været rigtig, rigtig, rigtig godt. Jeg ved godt, at man kan altid sidde med de negative briller på og sidde og kigge på, at men det er Conference League og alle de her ting her, men altså man kan jo bare se på nogle af de andre hold i den liga, som er i den hvad skal man sige, turnering, vi er med i, af større hold, Roma, Tottenham osv., der har haft deres problemer. Man kan sige, hvad man vil. PAOK er stadig en klub, der jeg tror, jeg fik at vide, da vi var dernede, at de har det dobbelte budget af, hvad vi har. Og er et kæmpe hold i Grækenland, og det mærkede vi også, da vi var dernede. Lincoln skal vi slå alle dage, det er der ingen tvivl om. Men lige så meget for mig, så handler det også om optakten til det, til at komme ind i turneringen. Slår Sivaspor, som havde været et rigtig fint hold i Tyrkiet, slår dem overbevisende. Kommer igennem de 3-4 runder, er det 4 runder, i kvalifikationen. Altså, du kan ikke gøre andet end at hvad skal man sige, vinde de kampe, du bliver sat til, og det har vi gjort. Den eneste kamp, vi har tabt, har været en kamp, hvor vi var en mand i undertal i 85 minutter, og stadig var inde i kampen til allersidst. Pokalturneringen var selvfølgelig en skandale. Ingen tvivl om det. Kollektivt slet ikke godt nok. Og selvom det nu gik ud over os, så det var også charme ved pokalfodbold, at sådan på en aften, hvis alt ramler for det ene hold og alle spiller for det andet, så sker sådan nogle ting, og det var bare ikke godt nok. Superligaen synes jeg jo, at overordnet set, at vi har gjort det fint, gjort det godt. Der har været for mange kampe, hvor vi ikke har været gode nok til at holde en føring til allersidst, især på hjemmebane. Spillet for mange uafgjorte kampe, fordi vi har stort set, som vi til husker, kun tabt 2. Men spillet for mange uafgjorte kampe, det er 2 point, du mister hver gang. Og det skal vi selvfølgelig have lukket ned for, at når vi har en føring, så skal vi for det første lukke ned for, at der ikke bliver scoret, og især ikke i sidste sekund af kampene, og for det andet så skal vi måske også lukke den ved, at de chancer, vi så når for inden, at vi udnytter dem og lukker kampen helt på den måde. En ting er, at når man spiller så mange kampe, som vi gør, spiller hver 3/4 dag, så ved jeg godt, at man ikke kan ramme topniveauet hver gang. Men at vi bliver mere stabile i, at de dage, vi så ikke rammer, hvor vores bedste dage, at vi stadig hiver de point hjem, der skal hente. Så nogle gange er det, at man skal være mere kynisk. Man skal sparke den ud af tribunen. Andre gange er det, at man skal være mere koldblodig. Og det er nogle af de ting, vi helt sikkert skal have kigget på frem mod forsæsonen. Men 2 point fra Midtjylland. Vi er selvfølgelig aldrig tilfredse med at ligge nummer 2. Skal vi heller aldrig være. Men som jeg lige sagde, når du har spillet med en halv børnehave i noget af tiden, så vil jeg sige, at det kun kan blive bedre i løbet af foråret. Og endnu stærkere. Så derfor så er jeg meget fortrøstningsfuld ved det her. Som du siger, den her gode stime, selvfølgelig det her ærgerlige nederlag hjemme til Midtjylland, men også kort efter der, så kommer de her skader og selvfølgelig Falk og Seca. Hvordan mærker I, at sådan 2 fremtrædende midtbanespillere, som Jesse vil du sige, de nærmest måske 2 bedste midtbanespillere i hele Superligaen, at de undvære dem? Jeg tror, hvis du to af de bedste spillere, eller to af de mest vigtige og mest erfarne, og dem, der kender klubben bedst, og 2 fra toppen af hierarkiet, hvis du to af de spillere ud, i en hvilken som helst dansk klub, så tror jeg, at holdene vil have problemer.
Og det har vi da helt sikkert også haft. Vi har skulle finde fodfæste efter det skete. Og skulle spille nogle andre spillere ind. Og det tog noget tid. Og kostede måske nogle point på, i en periode. Men jeg synes jo, at vi her i slutningen af sæsonen igen viste, at vi har så småt fundet det fodfæste igen. Og har fundet forskellige måder, vi kan vinde kampene på. Der vil være perioder af kampene, hvor i starten af sæsonen synes jeg, at vi vandt på, at vi havde bolden mest og krævede klart flest chancer og scorede på det hele. Og hvor at her det sidste stykke tid, synes jeg, at vi har været gode til at blande det. Det har været perioder i kampene, hvor vi har skulle stå lidt lavere og være stabile og kompakte og så køre lidt mere på omstillingerne. Men med formål til, at om 10-15 minutter, så får vi bolden igen, og så er det os, der skal dominere på bolden. Og der synes jeg, vi har været gode til her på det sidste, at veksle mellem de ting. Og har måttet spille på lidt andre måder, fordi vi har andre typer spillere på banen. Og det er jo trods alt, man kan have en filosofi, og det er også rigtig fint. Men man skal også være omstillingsparat til, at det trods alt handler om, at man skal bruge de udnytte de kvaliteter, man har på banen. Og det synes jeg, vi har formået at gøre langt bedre her i slutningen.